Hej friends, velkommen tilbage til en ny video. Det er lørdag i dag, og i går uploadede en video, fordi den her kommer ud søndag. I går uploadede en video med, at jeg sagde, at jeg var tilbage, for jeg er tilbage. Nu skal mig og Emil gerne spille noget i sport, tror jeg. Nu er det lige news i baggrunden. Det kan vi ikke høre på. Jeg er væk med dig news. God news. Men så skal vi ud og spise, fordi min mors fødselsdag, det var det onsdags. Og vi skal ud og spise. Prøv at give den her video et like, hvis I synes den er god. Og nede i beskrivelsen, der er der link til min Instagram. Så jeg tror at vi skal begynde at spille. Nu skal jeg ikke lide. Jeg er ny, slap af. Jeg bliver lidt tab. Jeg kan ikke mere. Fuck laver du? Så, nu er jeg kommet op for at få noget pænere tøj på, fordi at vi skal ud og spise. Og tillykke til min mor, det var i onsdags. Og det er ude på Flamme mod Roskilde. Eller Aarhus, Torshov, hvad det hedder. Derude, hvor vi skal spise på Flamme. Det er virkelig god mad. Og i januar har de strus eller sådan noget, så det skal vi nok også lige prøve. Og det er simpelthen bare, hvor du går op, så får du noget mad. Sådan, der er sådan buffet-agtige ting. Men så er det også kødbuffet, det ved jeg. Og det er sindssygt mørt og lækkert kød, det er. Så lækkert. Men som sagt, nu skal jeg tøj på, og så skal vi stemme en halv times tid. Der kommer jeg også til at optage lidt. Og i morgen tror jeg også, i starten i løbet af dagen, fordi jeg skal også redigere den og uploade den. Fordi i morgen, der holder min mor lunch, eller brunch for familien, og det bliver også rigtig hyggeligt. Så jeg tror faktisk præcis på den tidspunkt. Jeg så sidder faktisk dernede og ser noget Cars, og er du galt, der bringer mange barndomsminder frem. Cars for the win! Nu sidder vi i bilen, og vi skal til at køre. Det bliver rigtig godt, for jeg elsker det. Seriøst Flamme, de smager så lækkert. Det kan godt anbefales. Så derfor nu har vi lige parkeret, og nu er vi på vej indenfor. Og jeg går over til minikamera igen, som er meget smart, som jeg også har gjort på den gamle kanal. Hvis I har fulgt med der, så sagde jeg det også. Basically så er vi på vej ind, og det er rigtig godt. Der skal vi spise. Yeah. Det er flag, men det kan godt være, det kun er på selve fødselsdagen. Rigtig god mad det her. Det smager rigtig godt. Selv man kun har smagt på de der nødder indtil videre. Shit, nam. Hvad er det, du smager, mor? Hvad? Smager det godt, mor? Ja. Så spiser jeg en kronhjort. Kronhjortepølse? Ja. Det er godt. Og bare Flamme. Det smager godt. Men det kommer sgu sikkert tilbage, så det giver mening at sætte op. Hej. Mannequin Challenge. Hvor spiller Pokémon? Ja. Hvad? Spiller Pokémon? Ja. Jeg går tur med den. Pokémon. Går du tur med Pokémon? Ja. Jeg var bare køre op i de her rulletrapper, fordi de lyder meget som spøgelser. Sådan Fancy rulletrapper for the win. Fancy rulletrapper for the win. Fancy rulletrapper og strøm. Ja. Nu er vi på vej hjem, og det smager rigtig godt. Rigtig hyggeligt. Og jeg er med. Den her telefon er ikke god til Mannequin Challenge. Så er det faktisk 4 år tilbage, og det var faktisk meget hyggeligt. Og det er faktisk stadig varmt, fordi det begyndte at blive meget koldt udenfor, fordi det er jo vinter, så det giver mening. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skulle sige andet, end vi faktisk er kommet hjem. Men så tror jeg, vi siger tak for det, som den her video. Og jeg skal op til en anden morgen. Måske mine kusiner, fordi de kommer på besøg sammen med mor og morfar. Og tak for det, som den her video. Vi ses i en anden video, som jeg nok laver i morgen. Bye bye.